Hej alle sammen og velkommen til et nyt afsnit af min single Let's Play. Vi er i episode 3, og det betyder, at vi skal faktisk til at finde et sted at bo, tænker jeg. Fordi at vi kan jo ikke rende rundt hele tiden og explore og sådan. Jeg tænker, at vi skal bosætte os et sted faktisk. Og som sagt, så var vi på vej ned mod den her ø her før. Og ja, det var den her vej, tror jeg det var. Og nu mund. Dumme køer. Vi skal den der vej. Og jeg tænker, fordi at nu ved jeg ikke helt, hvordan I har det med det. Men jeg synes egentlig, at have sådan nogle her ting på, det gør måske spillet lidt nemmere. På nogle punkter, og på nogle punkter ikke. Fordi det er jo ikke rigtig snyd, tænker jeg. Jeg har nogle mods her, som I kan se her. Og nu tænker I mods, nej, det gør spillet meget mere mærkeligt, og nu bliver det slet ikke, nu er det slet ikke normalt med Vanilla Minecraft, nej. Jo, fordi ser I, de mods jeg har, det er for det første, så er det Forge, og Forge det er sådan noget, der gør, at det samler mods. Så det er ikke rigtig en mod, kan man sige, det er de tre øverste. Så har vi noget, der hedder BSP Core, og det er noget, der gør, at man kan have de her hot mods. Og den ene mod, det er noget armor status. I kan se her, nu sætter vi den på. Så kan I se nede i venstre hjørne, at der står der, hvad for noget armor jeg har på, og hvor meget durability det har, og hvor meget durability det jeg har i hånden, det har. Så det vil sige, hvor mange slag det har tilbage osv. Det har jeg valgt at installere, fordi at det synes jeg, at det gør det lidt nemmere. Sådan, så kan man se, hvornår ens armor det går i stykker osv. Så det synes jeg er rigtig, rigtig smart, og det er sådan, man kan se, hvor mange slag det har tilbage. Så hvis vi lige tager skoven, den er 184, så smadrer vi en blok. Nu er den 183, kan I se dernede. Så det synes jeg er rigtig, rigtig smart, og det kan jeg meget godt lide. Den anden ting, jeg har, det er den her, der hedder Direction Hot. Og det, hvis man går herind, og man lige sætter den til, bum, så kan I se op i toppen, at jeg kan se koordinater. Eller ikke koordinater, jeg kan se nord, syd, øst, vest. Det er simpelthen et kompas, der er heroppe i toppen, hvilket jeg også har tænkt mig at have på. Og ja, det kommer egentlig til at være i alle mine videoer, regner jeg med. Det er ikke kun min single let's play. Det her, det er en mod, som jeg kan bruge sådan på alle server. Og det er jo ikke rigtig snyd ting, synes jeg. Det er jo bare sådan, at man kan se dem her, i stedet for at jeg skal trykke F3, eller jeg skal gå ind i mit inventory og se på tingene. Så det står bare på skærmen i stedet for. Og den sidste mod, det er noget, der hedder Pixel Cam. Og det gør, at jeg kan lave timelapses i det her map her, hvis jeg bygger ting eller noget. Jeg tænker, at vi skal prøve at teste af, sådan så at det er sådan så at hvad hedder det, hvis jeg står og bygger noget, så speeder jeg det op, og så kan mit cam, det kan flyve, altså det kan flyve sådan rundt om mig med shaders, og det kan flyve sådan rigtig smooth. Så det er noget, der hedder Pixel Cam. Så de her mods, det er ikke rigtig sådan noget med, at der kommer dinosaurer og alt muligt mærkeligt med i mit map. Det er slet ikke sådan nogle mods. Det her, det er nogle mods, som hjælper mig lidt, og ja, det viser mig bare det her med koordinater. Så vi kan se her, det der det vest, det er det nord, og nord der kom vi jo fra. Så, eller vi kom faktisk fra nordøst, det er den her vej, det kan I se, north east. Så det står på engelsk, north, east, south og west. Så nord, vest, og vi var på vej mod sydvest, som I kan huske, southwest. Så det er den her vej. Og ja, så kan man bare sætte durability ned i venstre hjørne. Jeg synes, at det var nogle ting, som hvad kan man sige, jeg kan godt lide dem her på her. Jeg synes, de er gode. Okay. Man kan også se, hvis jeg nu for eksempel holder en gulerod oppe, så kan I se, at jeg har 62 i mit inventory. Men hvor meget jeg har i hele mit inventory, der har jeg jo masser af gulerod. Så der ligger den det samme, og så står der 189 nede dernede til venstre. Så det er rigtig, rigtig smart, synes jeg. Ja, det var egentlig det, jeg lige hurtigt ville sige omkring det her. Vi skal til at sejle ud mod den her jungleø her. Og det er langt herude af. Så jeg tænker bare, at vi sejler, og så vender jeg tilbage lige om lidt, hvor vi er kommet i land. Uha, her har vi den. Her har vi jungleøen. Det er herude, hvor vi skal bosætte os, tænker jeg. Og det bliver faktisk ret spændende. Der skulle vel sige at være en vulkan herude. Nu bliver det også nat. Uha. Vi må hellere lige hurtigt få sat en lejr op. Og der gik den i stykker. Det var ikke så godt. Det var ikke helt meningen.
Nå, men jeg tænker, at vi skal prøve at løbe herop, og så skal vi lige prøve at udforske den bare en lille smule. Vi skal til at bosætte os ret hurtigt, så jeg skal finde et fladt område, hvor jeg tænker, her der kan vi bo. Så det får jeg lige hurtigt gjort, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Jeg har nu fundet det her område, og jeg synes egentlig, det ser meget, meget godt ud. Der er rigtig, rigtig fladt her, som I kan se over det hele. Problemet er bare, at der er en masse træer i vejen. En masse store træer. Og der har allerede været et par træer her. I kan se, der har været et her. Der har været et her. Og så har der været et af de der store træer også lige her. Og de træer, dem har jeg altså fjernet. Det tager rigtig, rigtig lang tid at fjerne de her kæmpe træer. Og I kan se de her kister her. Hernede, der har vi vores ting. Dem har jeg lagt herind. Og de her, de er fyldt med træ og blade. Fordi bladene, de forsvinder nemlig ikke af sig selv. Det er jo custom made, så jeg skal til at fjerne dem med det her iron. Eller ikke iron, wow. Med, hvor har jeg lagt dem? Dem her. De her shears her. Og dem laver vi ud af iron. Og vi har faktisk snart ikke med iron. Så det er lidt et problem. Spørgsmålet er, om vi bare skal bosætte os, og så prøve at få fjernet nogle flere træer efterhånden. Som vi sådan får sat os på plads her i området. Jeg tænker i hvert fald en ting, som vi skal have lavet, det er at få udfyldt alle de her huller her, der er. Og jeg vil gerne have fjernet alt sandet også, sådan så at det bliver sådan rigtig fladt, og det bliver græs. Og det bliver det her flotte græs her. Er det her egentlig ikke mushroom? Nej, det må være... Det kan godt være, det er mushroom. Hvordan kan man se, hvilken... Okay... Øj, det er jungle, står der. Okay, fair nok. Og hvad er det her? Det må være savanna eller sådan noget. Den desert, okay, fair nok. De der biomes der, de er lidt fucked up, men whatever. Jeg tænker, at vi skal være herover, og så sætter vi et hus her eller sådan noget. Men vi skal i hvert fald have fyldt det ud med græs. Men hvordan får vi så meget jord og græs? Spørger I sikkert. Og det ved jeg faktisk heller ikke. Vi må ud på opdagelse, og så må vi finde et sted, hvor jeg lige tænker, at her der kan vi lige grave ud. Og så tror jeg, at det er sådan, vi gør. Så det er planen. Haps, haps, haps. Og så må vi til at få løbet derud. Og så tænker jeg, at vi kan lave en lille timelapse af, at vi får skaffet noget jord, og vi får placeret noget jord. Så det prøver vi. Nu prøver vi at se, hvordan det her timelapse her, det fungerer med den nye mod. Sådan så vi også lige kan få prøvet den. Så læn jer tilbage og nyd den her timelapse her.
Det var simpelthen den timelapse, og ja, det gik faktisk utroligt godt. Der var dog nogle problemer med det program, jeg brugte, så jeg blev nødt til at bruge noget andet. Det er et, som hedder Replay Mod. Det kan godt være, I kender det i forvejen. Det er i hvert fald et fantastisk program, har jeg fundet af. Dog er det lidt svært at bruge sådan noget som Optifine og Shaders og sådan noget med. Men det lykkedes mig dog stadig efter et par timers arbejde med det. Og jeg synes, at det gav et fantastisk resultat. Giv den her video et kæmpe like, hvis I også kunne lide den her timelapse her. Og så skal der nok komme endnu flere af dem. Og ja, så tænker jeg, at vi skal til at have bygget et form for hus. Eller noget, som vi kan have nogle ting i, sådan vores starterhus-agtigt. Så det tænker jeg kommer til at være lige... nu kan jeg høre et skelet. Jeg tror lige, vi skal hurtigt have gjort det her til et stort flat område, i stedet for, at der er sådan en lille, step ned her. Så jeg tror, at vores hus det kommer til at være her omkring. Vi skal dog have mere jord, men her omkring. Og så... Så skal vi til at have bygget det. Så jeg vender tilbage lige om lidt, hvor jeg er gået lidt i gang med det her hus, tænker jeg. Okay, folkens, jeg har faktisk givet et lille forsøg på at lave et ret pænt hus, synes jeg selv. Og vi skal lige prøve at vise det frem her om lidt. Jeg skal bare lige hurtigt få sat de sidste brikker på. Sådan der, tror jeg. Så tror jeg, det ser fint ud. Og så går vi ned, og så får vi lige hurtigt... Vi skal også lige have lavet en dør. Og så kan jeg lige prøve at vise det, fordi taget det er noget, jeg har arbejdet på i en halv time nu. Og jeg synes egentlig, det ser meget godt ud indvendigt, men jeg har ikke kigget udefra endnu. Så lige var det den her med. Og så sætter vi den her dør i her, og så løber vi væk. Og er I klar til at se resultatet? Tada! Jeg synes faktisk, det ser rigtig, rigtig cool ud. Og jeg kan virkelig godt lide det. Jeg har også brugt rigtig lang tid på alle de her detaljer her. Og jeg kan faktisk rigtig godt lide det. Ej, jeg synes det her det er et godt starterhus. Det synes jeg virkelig. Og lige til at få sin kister ind i til at starte med. Og ja, jeg kan meget godt lide det. Hvis man går lidt længere væk, så blokker sig lidt op måske, så kan vi lige se det lidt bedre. Ja. Det kan jeg meget godt lide. Det er et rigtig fint hus. Så det kommer vi til at bo i. Det i hvert fald her lige i starten gør vi. Jeg tænker lige, at vi kan smide det her ind. Den her kiste igen. Og det her, det ryger herop. Super. Super duper. Har vi noget inde i ovnen egentlig? Ja, vi har noget kul. Okay. Så vi skal have flyttet vores kister derind. Og så skal vi lige have lavet noget sådan så vi kan sætte en masse kister op. Og hvordan gør vi det? Jo, det ved jeg faktisk heller ikke. Men det må vi lige se på. Så det får jeg lige hurtigt gjort. Og så vender jeg tilbage lige om lidt. Så mangler vi bare lige at sætte dem her, og så tror jeg faktisk, at den er klar. Eller måske skulle det lige have været... Nej, vent, jeg har ikke noget sten. Det har jeg lagt heroppe, ikke? Jo, vent lidt, vi kan godt lave en faktisk. Det skal jo være det her sten. Jo, så kan vi godt lave sådan en her. Det bliver meget pænere, tror jeg. Sådan. Og så ud her. Okay, super. Jeg har nemlig lavet den her lille forterrasse, eller for... entré. Jeg ved ikke, hvad man kan kalde den. Men det er sådan, hvor man lige kommer løbende ind. Og så kommer man ind i huset. Så har jeg sat nogle kister op. Jeg mangler to trap chests. Og så er vi egentlig good to go. Så har jeg de her kister her ved siden. Jeg har en med tre i. Jeg har en med ingenting i. Og så har jeg drops heroppe. Heroppe der har jeg farm. Plus planter osv. Her der har jeg alle mulige random ting, som jeg ikke lige ved, hvor passer ind. Og så har vi... goodies hernede. Og så har jeg lavet herover, der har vi mad. Herover har vi ingenting. Her har vi jord. Her har vi ingenting. Her har vi våben. Her har vi tools. Og her har vi heller ingenting. Så vi skal have fyldt de her tomme ud. Og så skal vi have fyldt to trap chests på. Herude der har vi furnacene. Eller furnacesene. Ja. Og der skal være furnace hele vejen op. Og også i den her side. Og det skal der være her. Og der og der. Sådan så vi får en masse ovne. Og hvad mangler vi egentlig? Spørger jeg så. Jo, seriøst. Vi mangler jern. Og vi mangler sten. Så det som vi skal i næste episode, det er at vi skal ned og mine. Og vi skal, jeg tror vi laver sådan en lille timelapse i næste episode, hvor vi miner og så videre. Så det bliver rigtig, rigtig spændende.
Men for nu vil jeg gerne sige tak, fordi at I har tæt med i den her episode. Jeg håber, at I har nydt den. Hvis I har, så smid et like, det vil gøre mig glad. Ellers så ses vi bare i min næste episode. Hej hej!